Hallo? Mit navn er Agathe Christine, men mine venner kalder mig for... Copenhagen Bombay præsenterer et detektivmysterie. Har du virkelig tænkt dig at fange min tyv med den der legetøjsdims? Der er et kamera i. Agathe Christine er en rigtig detektiv. Min detektivsans. Fortæl mig, at der er noget med ham Vincent der. Hun skal løse en stor sag. Man hopper samtidig med, at man hiver i det, ikke? Det hedder bunny hop. Jeg får ligesom sådan en rutsjebane-agtig følelse, hver gang jeg ser ham. Nå, men skulle du ikke fange den der tyv, eller hvad? Jo, selvfølgelig. Jeg er skam på sagen. Agathe Christine jagter sandheden. Men kan hun stole på sin detektivsans? Tag med på den nervepirrende jagt, når Agathe Christine forsøger at opklare det store mysterium. Au! Hvorfor gjorde du nu det? Nabospionen i biografen fra den 10. august. Spillet er ude, fister med dister.